I dag skal vi se på en klassisk transistoropstilling, som bruges som analog forstærker. Vi benytter opstillingen, som vi kender den fra vores øvelsesprint, og printet her er præcis identisk med det, I monterede ved øvelse 1, og det er altså også de samme komponentværdier. Når vi skal bruge transistoropstillingen, er det første, vi skal tage stilling til, hvilke forsyningsspændinger vi skal bruge. Her der har vi vores referencepunkt, og det har jeg forbundet til 0 volt på min forsyning. Så har jeg besluttet, at jeg vil anvende en VCC, der er på 18 volt, og jeg sætter derfor den røde ledning i 18 volt stikket her. Så vi har altså en udgangsspænding lige nu på ca. 18 volt. Grunden til, at vi måler 18 volt på udgangen af opstillingen, det er, at transistoren lige nu har ikke nogen basisspænding, det vil sige, at den er i cut-off, og der er dermed ikke noget spændingsfald over modstanden RC, som er den eneste modstand, vi sådan set har i kredsløbet, når vi er i cut-off. Så vi måler altså lige nu en spænding, der er lig med forsyningsspændingen. Det er naturligvis ikke hensigtsmæssigt til et forstærkerkredsløb, at vi har transistoren i cut-off. Vi vil gerne have transistoren pænt ind i det aktive område. Allerhelst ind i det aktive område på en sådan måde, at hvis vi skal forstærke et AC-signal, så skal der både være plads til den positive og til den negative halvbølge. Jeg forbinder nu min VBB til det næste output på min strømforsyning, og jeg tænder for strømforsyningen. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil indstille basisspændingen. Jeg vil altså variere basisspændingen på en sådan måde, at outputspændingen den kommer til at ligge cirka midt imellem 0 volt og så min forsyningsspænding VCC. Og lad os prøve at tænde for basisspændingen, og jeg tændte bare ganske lidt for den, og vi kan se, at det der sker, det er, at der går nu en lille basisstrøm. Den medfører, at der kommer til at gå en forholdsvis lille kollektorstrøm, men er altså nok til, at vi ser, at der er kommet et spændingsfald over modstanden RC, således at outputspændingen nu faldt fra de ca. 18,5 volt til 17 volt. Hvis jeg skruer op for min basisspænding her, så skruer jeg også op for basisstrømmen. Og hvis jeg skruer op for basisstrømmen, så vil transistoren sørge for, at kollektorstrømmen følger med. Stiger kollektorstrømmen, så stiger strømmen igennem RC, og dermed så falder outputspændingen. Lad os se, hvad der sker, hvis jeg øger basisspændingen. Og vi ser tydeligt, at outputspændingen falder, jo mere jeg øger basisspændingen. Og skruer jeg tilstrækkeligt højt op, så kan vi se, at så kommer vi ned i nærheden af 0, men vi kommer ikke helt ned på 0. Og det skyldes, at nu er transistoren kommet i mætning. Vi er altså på det punkt på transistorens output-karakteristik, hvor alle kurverne ligger oven i hinanden, parallelt med y-aksen og meget tæt på y-aksen. Det var så lige voldsomt nok, så jeg vil skrue basisspændingen tilbage, således at jeg rammer en spænding, der ligger på ca. 9 volt, da 9 volt ligger pænt midt imellem de 18 volt, som svarer til, at vi er cut-off, og de tæt på 0 volt, som svarer til, at vi er røget i mætning. Og vi ender her på ca. 9,3 volt, og det synes jeg er fint, da vi havde 18,5 volt til at begynde med. Så nu har jeg gjort min transistoropstilling klar til, at jeg kan putte noget signal ind i den, som jeg så eventuelt kan forstærke. Og det signal, vi skal sende igennem, der vil jeg sende et AC-signal på 1 kHz. Og det vi blandt andet skal studere, det er, hvad der sker, når jeg varierer amplituden på det her signal. Til at holde øje med output-signalet, der vil jeg bruge oscilloskopet, så jeg har forbundet en probe til den side af kredsløbet, transistorkredsløbet, hvor vi har vores output. Vi lader output-signalet gå igennem en kondensator. Det gør vi for at sortere den del af spændingen herfra, som er DC, så vi vil altså kun have AC-signalet. Og tilsvarende på input-siden, vi kan ikke bare tage vores tonegenerator og sætte i serie med vores forsyning VBB, selvom vi gerne ville. Men så laver vi et tilsvarende trick. Vi sætter vores input-signal ind igennem en kondensator. På den måde kan DC'en ikke komme ud og ødelægge tonegeneratoren, men AC-signalen kan stadig komme ind til transistoren. Nu tager vi vores signal fra tonegeneratoren og forbinder. Jeg har forbundet dens minus til det fælles referencepunkt. Nu tager jeg plus
og forbinder til inputpunktet herover. Og tilsvarende så tager jeg nu en probe til som er forbundet til oscilloskopet, og den sætter jeg til inputsignal, så jeg kan måle ved hjælp af oscilloskopet, hvad det er for et signal, der rent faktisk kommer ind i opstillingen. Og vi er nu klar til at kigge på oscilloskopet, så det vil være der, vi primært vil se, hvordan opstillingen virker. Og kigger vi på oscilloskopskærmen nu, så kan vi se, at inputtet, det er den gule kurve. Den er meget lille. Den er på, der er 10 millivolt per tern, så det vil sige, at der er 20 millivolt fra toppen til bunden af den kurve. Ser vi på den grønne kurve, så er det outputtet, og vi kan se, at der er faktisk allerede mere end 5 volt fra bunden af kurven og hen til toppen af kurven. Så der er sådan en 5-6 volt. Så vi kan altså hurtigt regne ud, at der er godt med forstærkning adskillige 100 gange i den her opstilling. Det jeg vil prøve at gøre nu, det er, at jeg vil prøve at variere amplituden af det signal, jeg putter ind i transistoropstillingen. For lige nu ser det ud som om, at opstillingen den virker helt som vi har set det på tavlen, hvor vi kan se, at når input-signalet er i bund, så er output-signalet i top. Og vi kan se, at hvis input-signalet er pænt sinusformet, ja, så bliver output-signalet lige så pænt sinusformet. Det vi prøver er at skrue op for amplituden i ganske små trin. Og det vi ser her, det er i første omgang, at vi har forøget input-signalet fra 20 til 30 millivolt. Og holder vi godt øje med den grønne kurve, kigger vi rigtig godt efter, kan vi godt se, at der er sket noget med kurveformen. Det er som om, at toppen ikke længere er sådan helt perfekt sinusformet. Den ligner i hvert fald ikke et perfekt spejlbillede af bunden. Og prøver vi at skrue yderligere op for input-signalet, så bliver det endnu mere tydeligt, at toppen den bliver mere rund som i en cirkel, hvor bunden mere har den karakteristiske spids, som vi kender det fra et sinusformet signal. Og vi kan prøve at skrue endnu mere op, og effekten her bliver meget, meget tydelig, når vi skruer op. Og vi ændrer på skaleringen på oscilloskopet, således at vi får plads til at skrue yderligere op. Så lad os prøve det. Det næste, vi iagttager, er sådan set, at output-signalet blev helt fladt i bunden. Det er meget rundt i toppen, men det er blevet helt fladt og vandret i den her ende. Og hvad er det, der sker her? Jo, der sker ganske enkelt det, at input-signalet det vokser op. Det vokser så meget op, så vores basisstrøm bliver så stor, at vi rent faktisk rammer mætningspunktet på outputtet. Og det var det, vi så før, da det var DC'en, jeg varierede, at når jeg skruede tilpas meget op for inputspændingen, ja, så ramte jeg de der cirka 0,2 volt nede i bunden. Hvis jeg bliver ved med at skrue op, så opdager jeg, at så sker der faktisk også det samme i toppen. Det er selvfølgelig heller ikke så overraskende, for det så vi ligeledes før, at hvis input-signalet bliver tilstrækkeligt negativt, så bliver det så negativt, så det rent faktisk svarer til, at transistoren ikke længere har nogen basisstrøm. Den ryger altså i cut-off. Og det er så kendetegnet ved, at vi får den maksimale output-spænding. Det var den, der var de 18,5 volt. Så vi har altså meget tæt på vores VCC fra toppen til bunden her på outputtet. Og det er klart, at når vi kigger på den her figur, så lyder det her ikke længere på nogen som helst måde rart at høre på, hvis det nu var musik, vi forsøgte at gengive. Og hvis man fortsætter med at skrue op for input-signalet, vi kan se, at den gule kurve er vokset pænt ud over skærmen, ja, så sker der bare det, at output-signalet bliver mere og mere firkantet. Og nu har jeg faktisk gjort det, at jeg har skruet
input-signalet helt op til, at det svinger helt fra 0 volt og til 5 volt. Så der er altså 5 volt i forskel. Og vi ser meget tydeligt på outputtet, at det der sker nu, det er, at vi får et helt firkantformet signal, hvor vi enten har et højt output, som er lig med en spænding tæt på VCC, eller et lavt output, der er tæt på 0. Og det er jo præcis, som vi kender det fra vores digitale kredsløb. Så man kan afslutningsvis sige, at en god analog forstærker, den er kendetegnet ved, at den udnytter transistorens aktive område, og at vi gerne vil være inde i det aktive område. Vi skal ikke for tæt på kanten, for så ser vi, der begynder at komme den her tydelige forvrængning, hvor vi ikke længere får en perfekt sinuskurve ud. Og vi skal allerhelst være så tæt på midten som muligt, der hvor karakteristikken ser pænest ud. Omvendt i et digitalt kredsløb, der vil vi gerne have, at vi holder os i enten det mættede område eller i cutoff-området, så man kan sige, at de to kredsløb på den måde er nærmest hinandens perfekte modsætning. Og at outputtet bliver firkantet, er jo ikke et tegn på, at vi har ødelagt kredsløbet, for skruer jeg tilbage og så skruer ned for input-signalet igen, ja, så vil jeg kunne se, at jeg lige så fint kan genskabe situationen, som den så ud, inden jeg skruede op for signalet. Det her med, at vi ikke får en perfekt gengivelse, det blev selvfølgelig tydeligt, når jeg skruede op til sådan halvhøje værdier, og vi begyndte at få den her afrunding i toppen. Vi kunne faktisk også have benyttet os af, at oscilloskopet har en mode, vi kalder XY, så hvis vi skifter oscilloskopet over i den mode, vi skal huske, at vi har sat oscilloskopet i XY-mode, så har vi nu ikke længere nogen tidsfaktor. Det vi måler, det er inputspændingen på den vandrette akse og outputspændingen på den lodrette akse. Og vi husker, at når inputsignalet er i top, så er outputsignalet i bund. Vi har altså en negativ forstærkning, og hvis vi ser godt efter på skærmen her, kan vi tydeligt se, at der er sådan en markeret streg her, en ret linje, eller det ligner i hvert fald en ret linje, og det illustrerer den negative forstærkning. Så hvis vi bestemte hældningskoefficienten af linjen, så har vi altså direkte forstærkerens forstærkning. Nu vil jeg prøve at skrue op for den forstærkning. Og vi ser selvfølgelig, at amplituden bliver forøget, både ved, at vi har et større udsving på x-aksen, et større udsving på y-aksen. Men mest lægger vi mærke til, at vi stadigvæk har den her meget tydelige linje, eller i hvert fald tilnærmelsesvis rette linje. Lad os prøve at skrue lidt mere op. Ser vi godt efter nu, kan vi godt se, at linjen her er ikke længere en perfekt linje. Det er sådan som om, at den krummer en lille smule nedad, når den kommer herop i toppen. Og vi kan prøve at skrue op for forstærkningen. Vi får endnu tydeligere en krumning i toppen. Og lad os prøve at fortsætte deropad. Nu er vi på en input-amplitude på 100 millivolt. Det var den, der tydeligt gjorde, at vi fik begyndt at få problemer med at få skåret bunden af kurven. Og zoomer vi lige en lille smule ud, så vi kan se hele kurveforløbet, er det nu meget tydeligt, at vi får den her stærkt ulineære forstærkning, og at vi tydeligvis rammer en begrænsning, når vi kommer herud. Og vi kan jo prøve at fortsætte med at skrue op. Så er det helt tydeligt, at vi har ramt en begrænsning i toppen. Og zoomer vi lige lidt ud, kan vi faktisk også se, at nu har vi ramt begrænsningen i den anden ende. Så vi har altså både en udfladning her, vi har en udfladning her, og vi har det tilnærmelsesvis lineære stykke herinde. Så herinde vil vi gerne være. Her i enderne har vi absolut ikke nogen som helst lyst til at være, hverken i mætning eller i cut-off.